Hej derude, og velkommen til den her lille video. En video, som jeg har ikke været i tvivl om, jeg skulle lave den, men jeg har været sådan lidt, måske lidt pinligt, sådan at jeg egentlig har skulle lave den her, fordi jeg lever ikke af at lave YouTube-videoer og fiskevideoer, desværre. Jeg arbejder til daglig med sikkerhed og beredskab, og er der noget, vi gør der, så træner vi rigtig meget, og jeg tænker rigtig meget forud i mange situationer, altid forberedt på det værst tænkelige. Og det gør jeg, bruger jeg min meget min hverdag. Og så meget, så nogle gange fruen siger, ro på, lad os nu lige, det sker jo ikke. Nej, men hellere være forberedt, have udstyr til det, og så er man bedre klar til, hvis nu der sker et eller andet. Men det er en lille historie her, jeg vil tage udgangspunkt i, som skete i sommeren her 2018. Og jeg var på Slotsøen sammen med to af mine gode fiskemarker, og helt tilfældigvis var vi to den her dag. Det plejer vi aldrig at være på Slotsøen, fordi båden ikke er så stor. Men lige den her dag, der var det altså rigtig godt, fordi at vi var ude og fiskede. Og jeg får en fin lille gæde på krogen, og da jeg skal slippe den løs, så sker der et eller andet, den råder min mund. I hvert fald får den tand, får den fat i min tommelfinger og skærer mig op hernede helt i bunden af tommelfingeren. Og som lægen sagde på sygehuset, den skulle ikke være gået mere end en millimeter ind, så er den skåret senere andet over i tommelfingeren. Og så var der altså en operation og noget værre snas, der jeg skulle igennem for at få førerleden tilbage i min tommelfinger. Så jeg var super heldig derude. Men det var, jeg synes, det var lidt pinligt, det var, at jeg var ikke forberedt på den situation. Det er ikke sådan, at man går altid og tænker, hvad gør jeg lige, hvis der sker her? Men jeg kan godt lide at være forberedt og have udstyret i orden og være sikker på, at jeg kan handle, hvis der sker et eller andet. Og jeg har altså ikke noget førstehjælpsgrej med i min fisketaske. Og det gjorde, at vandet var fuldstændig grønt af andemad, men ned ad skylden, håndklæde på hurtigt stramt, og så ellers bare holde den op. Og så var jeg jo heldig, at Christian kunne køre på skadestuen, og Mikkel han kunne passe på alt fiskegrad, mens at jeg røg på sygehus. Det gik heldigvis lynhurtigt, fra det skete til jeg sad på båden igen, der tror jeg, der gik 3 kvarter, så var jeg blevet syet helt lortet. Så det var fantastisk. Men det fik mig til at tænke, at jeg skulle simpelthen have noget førstehjælpsgrej i min fisketaske. Men det skulle samtidig heller ikke være for stort, så man ikke gad at slæve det med. Og derfor er jeg altså kommet på den taske her, den her størrelse, og jeg vil vise dig lidt af det grej, jeg har valgt at tage med. Og nede på arbejde, der har vi en frivillig en, som er sygeplejerske, som har hjulpet mig med at finde ud af, hvad jeg skulle have i tasken, og så har jeg simpelthen bestilt tingene over nettet, for at få noget udstyr. Har du noget derude, som du synes, jeg mangler i tasken eller andet, du synes, du har med, der virker godt for dig, så skriv lige ned i bunden af videoen, så folk kan få det med. Det, der var vigtigt for mig, det var, at den var praktisk, den var nem at have med, og det her, det er en super lille taske, den kan også sidde i bæltet, hvis det er det, man vil, og det med det her mollesystem, så den kan spændes på tasker og alt muligt andet. Super smart lille taske, som altså ikke fylder ret meget, og ret nem at komme til, hvis nu man skulle være ude for at komme til skade igen. Den er ikke så stor, derfor er det også det helt basic, jeg har med. Jeg har noget kompresforbinding, noget andet forbinding med, så jeg kan lægge noget forbinding. Jeg har en del plaster med, jeg har noget renseservietter, og så har jeg sådan et alutæppe, som man kan lave om, hvis man nu har røget i vandet, og man sidder og blevet rigtig kold. Og så en lille saks til lige at klippe de her forbindinger over, og lige klippe noget tøj op, hvis det er det, der nu lige skal til. Super simpelt, og mere skal der altså ikke til, før man bare har en smule forberedt og bare klar til lige at kan gøre et eller andet, hvis nu man står og er ude. Jeg synes ret ofte, man ser i diverse Facebook-grupper, så er en, der har fået en krog i fingeren, en anden, der skårer sig på en kniv eller et eller andet, og står man nu i båd langt væk fra alting, så er det altså vigtigt, at man kan gøre et eller andet, og man kan begynde at enten behandle sig selv, eller have noget, så ens marker kan hjælpe en. Det handler ikke så meget lige omkring udstyr, lidt gør det, men det vigtige er, synes jeg, at du har gjort dig tanken. Hvad gør jeg, hvis jeg er ude for et eller andet her? Og det er lige meget, hvad du fisker. Fisker du nu i skovsøen? Jeg ser det i rigtig mange af mine videoer. Når du nu går i skovsøen, hvis du har vadespor og tænkt dig at gå ud i vandet, så skal du altså lade være med, mindre du har en marker, eller du kender søen, og du er to ude. Har nu tænkt over konsekvensen. Hvad sker der, hvis jeg nu ryger i, og ikke selv kan komme op? Jeg står herude alene. Hvor er min telefon henne? Er min telefon pakket i et vandtelt hylster? Fordi er den ikke det, så kan det være ligegyldigt, hvis du ryger i vandet eller ryger under. Fordi så dør telefonen også, og så kan du ikke få hjælp. Og er du ude i nogle af de skovsøer, hvor der ikke går ret mange folk rundt omkring, så kan du altså ligge der rigtig, rigtig, rigtig længe. Og er det koldt, som det er nu her, hvor det er januar måned, så er det altså ikke sjovt, og så er det ikke sikkert, at man overlever det. Så har gjort dig tankerne omkring det her. Det er altså noget af det vigtigste. Og nu har jeg altså min førstehjælpstaske. Den er altså med på alle mine fisketure, den fylder ingenting, og den er altså med i bilen konstant, og så tager jeg den ud og lægger den i min fisketaske, hver gang jeg skal ud og fiske. Og det er på den take, hvad det er, jeg har den med hver gang, så jeg kan gøre noget. Fordi det er ikke sjovt at stå derude, og så intet grej her til at kunne behandle sig selv eller sin marker. En lille video med noget udstyr, som jeg synes er super vigtigt, som er lidt pinligt, at jeg ikke selv har styr på det tidspunkt, men det har jeg nu, som jeg kunne tænke mig at give videre til dig. Vigtigheden, jeg synes det er super vigtigt, man har gjort sig tankerne omkring. Jeg vil sige tak, fordi du gad at se med på videoen. Har du noget andet fastighedsgrej, noget andet, du har valgt at tage med, du synes er vigtigt, så smid det ned i bunden af videoen, så folk kan få gøre brug af det og sige, det var smart, det skal jeg også bruge. Det kan også være, der noget, jeg måske ikke har tænkt over, som giver rigtig god mening.
Ellers så vil jeg sige tak, fordi du gad at se med på videoen. Husk at abonnere på kanalen. Like min Facebook-side og min Instagram-side. Det vil jeg virkelig blive glad for. Ellers så håber jeg da, at vi ses ved vandet. Ellers så må du have det rigtig godt, til vi ses igen.